Ja, nu skal det handle om honningbier, de her små rare væsener, som sørger for, at vi alle sammen kan få frugter og bær, og som sørger for at bestøve mere end 200.000 forskellige vilde plantearter alene i Europa. Nærmere bestemt skal det handle om kønsdeterminering i honningbier, det vil sige, hvad der bestemmer, om en bi udvikler sig til en han eller en hun, og det skal handle om dronningens magtkamp med generne. Hos mennesker og andre pattedyr, der er det sådan, at forældrene de har ingen indflydelse på, hvilket køn deres barn det får. Men hos honningbierne der er det anderledes, fordi der kan dronningen nemlig gå ind og vælge, om hun vil lave hanner eller hunner. En typisk bifamilie ser sådan her ud. Vi har en dronning. Hun er den eneste bi i sådan en familie, der kan gå ind og lave, reproducere sig, lave afkom. Hun kan så lave ubefrugtede æg, hvorved hun laver droner, det er de her små fede nogen, det er hanbier. Eller hun kan lave befrugtede æg, og så lave arbejderbier, og de er alle sammen hunner. På den måde så kan hun lave sådan, at der i et stade findes 10.000 vis af hunner og kun nogle få hundrede hanner. Men ud over dronningen, så er der faktisk også et gen, der har meget stor påvirkning på, hvilket køn den her bi den får. Det gen, det hedder CSD, og ligesom alle vores andre gener, så består CSD af DNA. Og man har fundet det her CSD-gen i mange forskellige varianter, det vil sige med mange forskellige DNA-sekvenser. Man har så fundet ud af, at i et befrugtet æg, som dronningen hun laver, når hun gerne vil lave hunbier, der skal findes to forskellige varianter af det her CSD-gen. Så får man en hunbi. Hvis man derimod har et befrugtet æg, som har to ens CSD-gener, som vi ser her, så får man i stedet for dannet en slags forkert hanbi, en diploid drone, kalder vi det. Det er så den simple variation af, hvad der foregår. I virkeligheden så er det meget mere komplekst end det. Indtil videre så har man identificeret mere end 150 forskellige varianter af det her CSD-gen, og både vores resultater og andre forskeres resultater viser, at der findes mange flere end det. Så vi har en hypotese om, at de her diploide droner, altså de her forkerte hanner, at de også kan opstå ud fra æg, som har forskellige varianter af CSD-genet. Og det er det, vi har kigget nærmere på, om det også er rigtigt, og eventuelt hvad der foregår. Så det vi har gjort, det er, at vi har taget 4.500 arbejderbier, altså hundbier, så har vi fundet DNA-sekvensen af deres CSD-gener, og fundet ud af, hvilke kombinationer af det her CSD-gen, der forekommer sammen i funktionelle hundbier. Og når man gør det for rigtig mange bier, så kan man så også se, hvilke kombinationer af det her CSD-gen, der ikke forekommer sammen. Og det kan jo så være, fordi de danner de her forkerte hanbier. En kortlægning af, hvilke CSD-varianter der findes, og hvordan de passer sammen to og to, for at vi kan få de her funktionelle hundbier, det er nødvendig viden for, at vi kan lave målrettede og strukturerede avlsprogrammer, som i sidste ende vil føre til, at vi får fredeligere honningbier, som laver masser af honning, og som er mere sygdomsresistente. Som det ser ud nu, så har biavlerne det problem, at for hver tredje, fjerde, femte år, så skal de starte forfra i deres avlsprogram, fordi bierne de simpelthen går hen og uddør på grund af det her gen. Derudover så har mange af jer muligvis også hørt om, at vi har faldende bestande af bestøvere rundt om i hele verden faktisk, og at vi har bidød nogle steder. Og hvis det kommer så vidt, at vi er nødt til at iværksætte avlsprogrammer for simpelthen at sikre os, at honningbien den ikke uddør, så er vi også nødt til at have kendskab til det her gen, og hvordan det virker, og hvordan det passer sammen. Ellers så kan man ikke lave de her avlsprogrammer, og dermed bevare honningbien. Tak for det.